Stadig flere og flere mennesker giver hinanden forbrugsgenstande af tin. Men hvad du ikke ved, det er måske, at endnu flere mennesker rent faktisk er begyndt at spille golf. Og jeg har inviteret Madridens faste sportsmunk ind, nemlig Thor Ellen Hanhøj. Velkommen til. Tak. Thor Ellen, du er en af de mange, der er blevet bidt af golf. Nej, det var ikke, nu var det ikke lige golf. Det er smørmanden. Smørmanden er en, som du spiller golf med. Det er faktisk bare en effektiv organist, som der hader mig. Han hader mig. Okay. Det var et godt ord. Ja. Hvordan kom du selv i gang med at spille golf? Det nemmeste er jo sådan set, at man bare springer ud i det, ja, og ringer til Læderland og bestiller tid. Det er det. Du siger Læderland? Ja, det er fordi banerne er jo, det er jo dem, der leverer banerne. Det vil sige, at du spiller på læder? Ja, eller det kan også være ruskin eller hud, eller det er sådan, hvad man synes. Den sværeste bane, jeg nok har spillet på, det var en tro kopi af Paprika Stens ansigt. Nå. I størrelsesforholdet 4-60. Ja. Okay, jeg ved, at du har puslet lidt med nogle ting, som gør det nemmere for os almindelige danskere at komme til at spille golf. Skal vi gå og kigge på det? Ja. Ja, godt. Sådan ser den ud. Lad mig prøve at se en gang. Yes. Og hvad er det så? Det her, det er jo så den første golfkølle i verden med indbygget statisk elektricitet. Det vil sige, at den... Det vil sige, at man gnider den først mod en hønne eller en eskimo, og så kan den faktisk holde en hel eftermiddag. Og hvad gør den så? Ja, det er jo... fidusen med den er jo, at den kan simpelthen... Man slipper. Man slipper for at stå og spille tiden med at svinge. Det vil sige, man skal ikke på noget tidspunkt? At man skal ikke stå som andre golfspillere og bruge tid på det. Når du får den i hænderne, så får du også 1100 volt igennem dig. Det vil sige, man får altså et ordentligt rap? Det vil sige, at du får altså et kraft nok til, at du kan skyde op til 70 meter. 70 meter? Hvis du ikke rammer noget granit undervejs. Ja. Så. Det er jo vanvittigt. Ja. Men er det ikke meget farligt? Kender du Gisela Dose Stefansen? Nej. Nej. Hvorfor spørger du så om sådan noget, når du ikke kan din research? Er hun måske død? Nej, men jeg ved slet ikke, hvem det er jo. Det er jo ikke dig, der har været i golfvandland med hende, vel? Hvorfor spørger du så om sådan noget? Jeg står der heller ikke og fortæller ting om dig, vel? Hvad? Jeg siger da ikke, at du går til tampontryk, når du ikke laver fjernsyn. Men det gør jeg da heller ikke. Jeg går da heller ikke rundt og siger, at du har stålet en læg i anglerne for at holde dig oprejst. Det har jeg da heller ikke. Det har vel? Jeg ikke. Så synes jeg nok lige... at det er noget kedeligt noget, at stå og bringe på banen. Jo, men det har jeg jo ikke, sagt noget. Nej. Nej, men så gør dit hjemmearbejde ordentligt. Ikke? Du er ikke forberedt. Nej, okay. Tak, Thor Ellen Hanhøj.